Hej, jeg hedder Anne, og jeg er zoneterapeut her på Randers Zoneterapiklinik i Toldbodgade. Zoneterapi er behagelige tryk, stimulation og massage af reflekszoner under dine fødder. Ved at påvirke disse zoner under dine fødder, vil jeg kunne forbedre funktionen et andet sted på kroppen. Zoneterapi hjælper kroppen til at restituere. Det fører livsvigtige næringsstoffer rundt til kroppens organer og væv og fjerner belastende affaldsstoffer. Derudover tilbyder jeg også øreakupunktur som supplement til behandlingen. Zoneterapi virker stimulerende på immunforsvaret og hjælper kroppen tilbage i balance. Med mere balance i din krop vil du mærke mere overskud og ro i din hverdag. Du vil kort sagt kunne løbe meget længere på literen i en harmonisk krop. Zoneterapi er for dig, der gerne vil passe på dig selv, og du vil opleve en forskel efter få behandlinger. Få en tid til zoneterapi her hos mig i Toldbodgade. Det er ren sundhed gennem fødderne.